pareil, comme nous. Kommer. Det er samme stævning. Kom hvor langt? Er det? Åh, kom med ind under, kom nu! Er det Peter? Wow! Kom igen, godt! Fik du den? Hvorfor fik du den? Jeg fik den! Det er godt, jeg skal give mig selv den bedste. Det var kraftigt, hvis du... Jamen, så vælger jeg at sige, om det er begge mine eller noget. Jeg går der. Nej. Ja. Kom så, Malte. Frakke! Ding, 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 ui, ding. Åh, Malte. Lækker. Jeg tror, det er. Åh, oh, ja, kom nu. Nej. Kom på, pras! Jeg tænkte, at vi kan stille med sådan alle tre. Alle tre kamp her sidst. Ja. Så får vi ikke meget spilletid, kan vi bare sige sådan. Det kan vi godt nok ikke. Hvis jeg kommer ind i sådan 75 minutter i dag. Jeg bare gerne ind i 90 minutter. Så har jeg sådan cirka spillet en halvleg ud af to kampe mod Sydlangland. Jeg bare gerne ind i 10 minutter. Bare de sidste 5. Ja, som ikke de hørte af. Godt genfragt, Rækker. Jeg spiller 90 minutter. Nej, det gør jeg ikke. Udfordre ham, der! Udfordre ham! Nej! Nej, det her er sindssygt! Han kommer altså igen om her. Skills, der ikke er kommet med i FIFA endnu. Kommer først næste år. No fucking Dragon Ball. Skurta! Nej! Falde, Peter! Og så går ham der, den 40 mand. Oh! Godt spil, drenge! Ej, nu skal den altså ind over til en nækker. Ej, nu skal den altså ind over til en nækker. Ej, nu skal den altså ind over til en nækker. Tag ind over til en nækker. Tag ind over til en nækker. En nækker. Ej, det siger det ikke. Nej. Ja! Nøj. Nu har vi altså ikke nækker. Watch out, watch out, watch out, watch out! Så er der kort. Så er der lavkage. En af dem er bolden. Der er ost med. Ja. Nu kommer Rio Husen op nu. Det er bare mig. Han er med 1000 skiveskål. 30 plus. Nej. Ja. Nå. Det er sgu ikke noget for. Ja. Hvad du har med? Hvad siger de? Ikke, jeg siger ikke noget. Baba. Hvad siger de? Abba, baba. Det er tullerier. Ja. Du skal i feltet. Ej. Du bold! Ja! Fuck den i bold, man! Der var den sgu! En kasse bold, Arvind! Det må være års mål. Troels op på toppen. Arvind, hvor? Lås gode, Troels! Fortsæt, drenge! Vil de smage? Ja. Flere mål!
Der står 1-0 lige nu. Der står 1-0, der kommer ind. Så. 3-4-0. 1-1. Ej, jo. Jo. Ej, jeg siger en solid 3-0. Og så scorer de også, og så scorer vi igen. Ladekær. Til 2-1. Ja. Og så vinder vi 3-1. Okay. Det er Vest, der scorer det sidste. Man bliver sgu helt løbet i ballerne og alt det der water aerobic der. Ja. Hvem er det? Er det ikke den ene af en dreng? Jo. Det er sgu da Tobias for holdet. Det er sgu også. Med damen? Ja. Nej, skulle finde det. Nej. Hold nu, drenge, mand! Det er skønt at se på dernede. De to mand mod 4-5 stykker. Kom nu! Nej. Hold nu, drenge, mand! Det er skønt at se på dernede. Kom så. Fuck noget lort. Fuck noget lort. Kom så. Ja! Drenge, kom nu, mand! Begynd, baby! Det er sgu ikke hans egen fødder, hold dog op. Hvad er det for noget at sige? Hans egen fødder. Kom. Send ham! Headshot! Hvad
Jeg kommer udenom! Ja. Når han ligger ned, så kommer han ind og sparker ham.
Men vil du så spille højre eller venstre ving? Altså vil du helst starte med venstre eller højre? Men det er lige meget, jo. Det er jo fuldstændig sådan. Alt lidt omkring keeper. Det går ikke lige meget. Det er jo lige meget. Ej, det er Borgsen, han får sgu ro på hver gang den. Ja. Ej, vi har heller ikke snakket så meget med mennesker her i læsferien. Nå. Jeg bare lige læst dansk okay, naturhistorie. Jeg bliver nødt til at stille dig spørgsmål. Enten eller. Er du klar? Ja. Hvor er det lavet, du helst have at tænder af pubeshår, eller pubeshår af tænder? Ja, så klart. Jeg vil helst have pubeshår af tænder. Nu skal det gå ondt. Du skal jo fjerne dem ud, du plejer at gøre det. Og så skal du lige til tandlægen og rende tanden ud, så skal du vokse ned igen lige lidt kort efter. Det er en meget dyr tandlægeregning, kan du se. Jo, men det er sgu da forfærdeligt. Du ikke er ikke tyk, sådan en lørdagskylling. Ja, så er det, så er det, så er det altså kun, så er det altså kun tomatsuppe. Ja. Ah, vi skal have suppe igen. Hvis du har en 20 tær på hver fod, så er vingefanget jo lidt bredere på fødderne. Ja, så vil jeg elsker med en tår. Vil du gøre det? Peter. Det er bare svært at holde balancen med en tår. Roster, retur! Okay. Jo. Men man kan jo sige, at det er symmetrisk. Ja. Så skal den. Der var en lille timing der. William, du skal også smage det her. Ja. Hvad vil jeg helst? Svede ketchup, eller altid at smage af bræk i munden? Stop nu, Christ. Okay, så tror jeg, jeg vil flytte til et rigtig koldt land. Og så svede ketchup. Ja, og så aldrig lave noget motion.